Ja, så skal vi jo til storkampen. Eller en af dem, kan man selvfølgelig sige, i den spanske liga, og det er lokalderbyet mellem Real Madrid og Atletico Madrid. Og man må sige, det er jo to stilarter, der møder mod hinanden. Og det er et Real Madrid-hold, der godt nok scorer utrolig mange mål på hjemmebane, men samtidig møder de det bedste forsvar i den spanske liga, nemlig Atletico Madrids betondefensiv. Så alt er i spil. Topkamp, lokal derby, og så to stilarter, der støder mod hinanden. Det kan igen blive utrolig interessant. Og så skal vi lige lægge til, at der altid er dramatik i de her kampe. I de sidste 7 indbyrdes opgør har der i gennemsnit været 8 kort per kamp. Og da de mødtes i oktober, jamen, der var der altså 10 kort bare i den kamp. Så gå ud fra, at det bliver en hårdt spillet, meget intens affære med en masse nerve, men også med få mål. Så mit bedste bud hedder under 2,5 mål.